Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus. Amen. Lad os høre evangeliet til i dag, til første søndag efter påske. Det er fra Johannes evangeliet, kapitel 21. Da de havde spist, siger Jesus til Simon Peter: Simon, Johannes' søn, elsker du mig mere end de andre? Han svarede: Ja, herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham: Simon, Johannes' søn, elsker du mig? Han svarede: Ja, herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vær hyrde for mine får. Jesus sagde til ham for tredje gang: Simon, Johannes' søn, har du mig kær? Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham: Har du mig kær? Og han svarede ham: Herre, du ved alt. Du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vogt mine får. Sandelig, sandelig, siger jeg dig, da du var ung, bandt du selv op om dig og gik, hvorhen du ville. Men når du bliver gammel, skal du strække dine arme ud, og en anden skal binde op om dig og føre dig hen, hvor du ikke vil. Med de ord betegnede han den død, Peter skulle herliggøre Gud med, og da han havde sagt det, sagde han til ham: Følg mig. Maggie er i køkkenet. Hun sætter vand over til kaffe og går ind på datteren Sofies værelse. Værelset står tømt for alle de ting, som Sofie fandt betydningsfulde nok at tage med sig, da hun flyttede hjemmefra. Under vinduet i værelset står sengebordet. Det lille sengebord, som Maggie forærede Sofie, da hun fyldte 18 år. Bordet havde hun købt, brugt, Maggie. Hun havde slebet det og malet det i datterens tre yndlingsfarver, blå og rød og gul. Som hun nu står der i værelset og venter på, at vandet skal koge ude i køkkenet, så kan hun godt se, at det var et uskønt resultat, der kom ud af arbejdet og alle anstrengelserne med gaven til Sofie. Et uskønt resultat. Alligevel gør det ondt. Det gør ondt, at Sofie ikke tog bordet med sig, at det blev efterladt. Det lille bord i tre farver, som de tre ord i sætningen: Jeg elsker dig. For det var vel de ord, hun med brede penselstrøg gav Sofie i fødselsdagsgave. Jeg kender dig. Jeg ved, hvad du holder af. Jeg vil give dig et tegn på min kærlighed. Det bedste, jeg formår. Jeg elsker dig. Peter og Jesus, også de to mennesker nære og dybt forbundne. Elsker du mig? Spørger Jesus disciplen Peter. Og Peter svarer ja, og Jesus spørger igen. Og igen svarer Peter bekræftende, og en tredje gang stiller Jesus samme spørgsmål. Tre gange, som de tre farver på et lille sengebord fra mor og til datter. Elsker du mig? Jeg holder meget af den her lille mærkelige ordveksling, der udgør afslutningen på hele Johannes evangeliet. I dag bliver den fortalt ind i din stue, for kirkerne er lukket, og verden er fortsat mærkelig.
Undtagelsestilstanden forlængede forløbig frem til 10. maj, og faktisk sommeren over os delvist. Og vi kan efterhånden føle os som bævende duer. Vi er for urolige og utrygge, måske også ensomme, og har sådan brug for ord, der kan holde os fast. Og det kan, synes jeg, det tror jeg, det kan ordene fra Johannes evangeliet til os i dag. Ordene om den sårbare kærlighed mellem mennesker og mellem mennesker og Gud. Elsker du mig? 3 gange, spørger Jesus. Selvfølgelig 3 gange, for det var jo 3 gange, at Peter natten mellem skærtorsdag og langfredag fornægtede Jesus. 3 gange, at han væsede, jeg kender ikke den mand. Elsker du mig? Kærligheden er livgivende. Den er stærk. Men den er også menneskelig og sårbar. Er jeg virkelig værd at elske? Kan man stole på, at den holder ud kærligheden, og at du gør det? Kan jeg stole på, at jeg bliver forstået, og at du ikke støder mig fra dig? Maggie står der i døråbningen til Sofies værelse og kigger på det lille sengebord. Forstod Sofie slet ikke den trefarvede kærlighedsgave, eller forstod hun, men fandt ikke gaven værd at tage med sig? Maggie værd at tage med sig? På mørke dage er det det, Maggie tror. På mørke dage er det det, man så nemt kommer til at tro. Men måske Sofie lod bordet stå, netop fordi det var betydningsfuldt. Sofie flyttede ind til det tjekkede København, hvor smarte øjne nemt kunne latterliggøre et lille bord. Og det magte hun ikke, Sofie. Hun kender jo bordets betydning, at det er som en kærlighedsvinge, under hvis skygge, man kan skjule sig. Elsker du mig? Det er så nemt at komme til at tolke, at andre ikke holder af os. At man ikke er god nok. Tænk, hvis folk vidste, hvordan jeg egentlig er. Tænk, hvis de vidste, at min familie ikke er så harmonisk, som jeg giver udtryk for. Tænk, hvis de vidste, at jeg tit ligger i min seng hele formiddagen og laver ingenting. Tænk, hvis de så min ensomhed midt i al arbejdsomheden. Tænk, hvis jeg blev afsløret som det uperfekte menneske, jeg er. Ville de så mon have noget med mig at gøre? Jesus vidste alt om Peter, så ham fuldstændig, som han var. Det manglende mod, fejheden, at han ikke magtede at male et bord i 3 farver, så det så bare nogenlunde pænt ud. Sårbarheden og angsten for at blive forladt, så han. Og dovenskaben. Og han sagde til Peter, følg mig. Jeg elsker dig i al din uperfekthed. Man står i køkkenet og laver hverdagsting, koger kaffe. Og selvom barneværelset står tomt, fordi barnet er flyttet hjemmefra,
Og selvom hun ikke tog det træfarvede lille sengebord med sig, og selvom Danmark er næsten helt lukket ned, og vi ikke må besøge vores bedsteforældre, og ikke må kramme, og ikke må gå i tivoli og sidde tæt i forlystelserne, og selvom ensomheden gnaver, selvom alt det, så er vi dybt forbundne i et fællesskab og et følgeskab, hvis grund er kærlighed. Der findes en magt i verden, som insisterer på liv. Den er Guds magt i verden. Du kan se den på et lille, hjemmemalet, træfarvet sengebord. Den synes fragil og skrøbelig, men den er stærk. Stærkere end døden. Til sidst vil jeg sige til jer, at den lille historie om Maggie og Sofie og sengebordet, den står ikke i Johannes evangeliet. Den finder du hos Asta Olivia Nordenhof i hendes lille roman Penge på bordet, der udkom sidste år. En smuk bog om den sårbare kærlighed mellem mennesker. Den vi lever af. Den Jesus levede og døde for, og som han også opstod ud af. Lad os bede sammen. Kære Gud, tak fordi du kom med dit kærlighedsfulde blik og med alle farver. Tak for sengebord og følgeskab. Tak fordi der er et vi, der også er mig. Tak fordi du kender til afmagt og sårbarhed og alle slags mørke. Tak fordi du ser det hele, alt jeg er, og aldrig vender hovedet bort. Vi beder dig, Gud, vær os nær i denne tid. Vær hos den, som skal dø, og hos os, som lades tilbage. Vær hos alle, der bor alene, og hvor ensomheden er tung at bære. Og vær hos den, som er ensom, selvom man er sammen med andre. Hjælp os til at hjælpe hinanden, Gud. Og hjælp du os, når vi ikke kan hjælpe os selv. Giv råd til os alle i det, vi hver især bærer ansvar for. Læg din sarte, skælvende tro i vores hjerter, så vi aldrig mister modet og håbet og kærligheden mellem os. Det beder vi om, og skænk du os hver morgen forventningens glæde. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget,
og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Guds velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.